Kom ind til. Let i forhold til de gamle. Og 45 år siden, der sagde vi farvel til sporvogne og skiftede dem ud med dieselbusser. På søndag så siger vi goddag til 37 topmoderne biogasbusser og omdøber linje 5A til 5C, som slanger sig tværs gennem byen hele vejen fra Herlev Hospital og ud til Københavns Lufthavn. Busserne skifter farver fra gul og rød til turkis, og brændstoffet går fra sort til grønt. De nye busser de kører nemlig på CO2-neutral biogas på Nordeuropas afløste buslinje, som får bedre plads. Vi har opgraderet bustypen til ledbus, så nu kan der være 147 passagerer med. Strækningen er blevet forlænget, og det skaber en stærkere sammenhæng og forbedrer den kollektive transport